Så vil jeg gerne sende jer hjem med en sang. Så skal I råbe NEJ! Det er okay at gemme det, jeg er nødt til at sende jer hjem med en sang. NEJ! Det er da meget bedre end at sende jer hjem med en los i røven, ikke? Jeg vil gerne sende jer hjem med en sang. Ja! Som handler om en bytur i London, der var så forfærdelig, at jeg sad og drømte fucking hell, hvor er Gatorworld henne? Hvor er det henne? Det må åbenbart være her. Det er sgu da her!